Hvordan føles det at køre 90 km i timen? Ikke noget særligt. Du mærker først de kræfter, der er på spil, hvis det går galt. Eller hvis du ser din fart fra en anden vinkel. Kører du 50 km i timen, svarer det til et frit fald fra 3. sal. Sætter du farten op til 60 km i timen, så er det som at falde fra 5. sal. Det tænker vi ikke over, når vi sætter os ind i bilen, men det burde vi. Hvis du kører på landevejen og kommer op på 80 km i timen, så skal bilen også højere op. 80 km i timen svarer til et fald fra 9. sal. Hvis du så er en af dem, der tænker, at der ikke er nogen stor forskel på at køre 80 eller 90, så skal du vide, at forskellen er 3 etager. Med 90 km i timen er du nu oppe på 12. sal. Heropfra kan du se din fart fra en anden vinkel. Og så er det pludselig ikke så svært at mærke, hvad farten betyder, når det går galt.